Nu skal jeg overvåges, og du skal overvåges. Og vi kommer selv til at betale for det. Du får en regning. Det er det, der hedder road pricing. Det er noget nyt, som socialisterne på Christiansborg i øjeblikket sidder og forhandler om. Altså hver gang du sætter dig ud i din bil, så koster det penge. I byerne 1,25 per kilometer. På motorvejen 50 øre per kilometer. Og ude på landevejene 10 øre per kilometer. Det vil sige, at der sidder nogen og overvåger, hvor vi kører hen, hvor du kører hen, hvor jeg kører hen. Og finder ud af, hvor er folk lige nu. Og så regner man sammen. Det koster så mange penge, så får du regningen en gang hver måned. Det er det, der hedder road pricing. Det er meget ubehageligt på den måde, for i virkeligheden så rammer det jo socialt så skævt, som man overhovedet kunne tænke sig. Altså den lille familie, den enlige mor, der måske har en lille bil, som hun bruger til at køre børnene frem og tilbage til skole, eller til idræt, eller hvor nu de skal hen. Hun kommer til at lide under det her. Vi andre, sådan nogen som mig, har penge nok til også at betale den road pricing. Det rammer skævt, og tænk, at det er socialister, der sidder og laver det her. Føj. Hej.